og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave fiskefrikadeller med noget remoulade-sovs-agtigt. Og vi har lavet nogle røde frugter. Og hvis I følger med på de andre videoer, så kan I se det der. Men ellers så vil jeg bare starte på remoulade-sovsen. Og det første vi skal bruge, det er mayonnaise. Så det vil jeg lige tage frem. Bruger vi bare. Ja. Og det kommer også an på, hvor mange personer vi er, som jeg skal hver gang. Igen. Så skal vi have noget citron. Så når vi har puttet mayonnaisen op i denne her, som jeg lige har gjort. Jeg har lige taget spækbræt frem. Så skal vi altså have noget citron i. Så skal vi over på midten. Jeg har egentlig bare kommet i gang. Jeg har taget noget mayonnaise, og det er stadig, det er 4 personer, jeg laver den her dressing til. Så nu vil jeg tage det næste, og det er creme fraise. Vi skal have i. Ja, så lad os bare komme i gang. Og den her, den er så helt ny. Vi tager, i? Cirka i. Okay, så når vi har puttet creme fraise og mayonnaise i, så skal vi have lidt scalotteløg. Og vi tager bare det, vi nu synes. Jeg starter lige med sådan her, og så ser jeg lige hen ad vejen. Rør vi bare rundt. Kapers i. Og der vil jeg også bare bruge en lille smule. Og vi putter bare cirka, ja, så også hvad vi nu har lyst. Sådan her har jeg det. Så rundt. Og vi kan godt komme lidt mere creme fraise i. Og nu skal vi også have lidt meget, så. Sådan der. Og så kan vi dild. Så vil jeg lige tage spækbrættet her. Så kan vi lige bare. Og så lige over. Sådan der. Og så skal vi bare have det op i. Sådan. Og så rører vi rundt. Og jeg tænker godt, at vi kan bruge lidt mere til. Vi tager så lidt mere dild. Sådan der. Og I kan også bare vælge at bruge mindre. Jeg har godt lige ud. Husk nu at skylde den. Det har jeg så lige gjort den. Sådan der. Kan I putte lidt salt og peber i. Sådan her. Drysser bare lidt. Så putter jeg lidt peber i. Vi starter med sådan her. Bare rundt. Og så smører vi lige til, for vi skal jo sikkert sådan smøre perfekt. Og så skal den kunne bruge lidt mere salt og peber. Jeg kan godt lide lidt stærke ting, så. Men I kan jo også bare vælge at gøre det på jeres egen måde, og så meget mindre at I. Og flere kapers skal den nok også godt bruge. Okay, så vi putter lige lidt mere kapers i. Sådan der. Lidt flere løg. Sådan der. Og lidt mere salt. Og sådan der. Og rundt. Så lad os bage igen. Og denne her gang, der skal man lige huske, at man har lige suttet på skeen. Så gør jeg lige sådan her. Sådan der.
Og smager vi. Jeg synes egentlig, den er god. Så nu der har vi lavet vores dressing af en art, som vi skal bruge til vores frikadeller. Så nu skal vi bare komme til at lave vores frikadeller. Okay, så nu er vi færdige med den, så nu skal vi egentlig bare over til salaten. Så nu er vi gået over til salaten. Det første vi skal bruge, det er salat. Så vi tager den her, og så putter vi noget salat. Og det er skyllet det her fra forretningens side, så man behøver ikke lige at skylle det her, men det jeg ved nu, hvad I gjorde. Okay, så nu skal vi have blomkål i. Og det her, det er altså skyllet fra forretningens side. Og det hælder vi egentlig bare lidt rundt omkring. Sådan der. Og nu kan jeg godt lide, at det sådan lige blandes lidt rundt. Så ser det ret flot ud. Det ved jeg ikke, om I kan, men så skal vi bruge tomat. Og fjerner vi lige den her. Og jeg bruger bare nogle stykker egentlig. Så har vi fået skåret tomater, så dem putter vi egentlig bare op i. Der drysser vi bare også, så jeg lige kan få det ind i kanten. Sådan der. Og det er også lige, ja, hvad man nu synes. Jeg gør det også bare efter, hvad jeg nu synes. Og nu kan jeg godt lige blande lidt rundt igen. Så man stadig kan se lidt tomat, fordi det ser rigtig flot ud med grønt og rød, synes jeg. Så skal vi have feta i. Så skal vi lige tage her. Og der gør vi, jeg vælger at gøre det med en gaffel her, så jeg vælger egentlig bare at gøre sådan her. Top. Og så er det op den hen, og så sådan, kan jeg smulte det henover, så det også ligner lidt rødkål. Jeg fordeler det lidt med mine fingre, så de får det rundt omkring. Og der er også lige, hvor meget man vil bruge. Men lige lidt rundt for lige at se. Men nu vil jeg altså sætte salt og peber i. Så ja. Drysser lidt salt rundt omkring. Okay, så nu skal vi have citron i. Den anden halve her. Så bare lige ud over det hele. Sådan der. Og så skal vi have nogle cashewnødder i. Og det er altså sådan, der lå det sige, jeg er i tvivl. Nu drysser vi lige lidt ud over. Og jeg tænker bare, at vi kan bruge det hele af sådan en pakke her. Og så kan vi egentlig bare blande det rundt igen. Okay, så nu skal vi i gang med en agurkehalløj, og det har jeg glemt at sige.
fordi at jeg har lige jeg havde lyst til at lave det, fordi at jeg har lige fået noget af min onkel. Og så havde jeg egentlig bare lige lyst til at lave det, og det er bare sådan en lille agurkesalat-agtigt. Det er ikke så meget, I behøver ikke at lave det. Jeg synes bare, det var lige sjovt at lave det. Jeg har også fået den af min tante. Min onkel og min tante, de har lige været i USA. Så ja, tusind tak for gaven egentlig. Men lad os bare komme i gang. I kan bedømme noget i beskrivelsen, hvad I synes, der er pænest. Ja, vi har sådan en her. Yes. Så har vi sådan nogle små nogle her. Sådan nogle buer-agtige. Og så har vi sådan nogle her strimler. De går meget let i stykker. Dan. Så har vi sådan noget her, som sådan er bare lidt smulder. Halløj. Så har vi sådan nogle her, som der også bare er noget smulder. Og så har vi sådan en lang stribe. Og den er min storebror og min far på. De synes, denne her stribe, den er pænest. Min storebror og min far. Og mig og min mor synes, denne her, den er pænest. Men I kan skrive, hvad I synes er pænest noget i beskrivelsen. Nu har jeg taget denne her frem. Jeg har fået min onkel og min tante. I kan se, at jeg lige har brugt den lidt. Men nu vil jeg egentlig bare lige tage denne her op, og så lige tage den rigtige form. Okay, så nu vil jeg lige tage den her af. Og der hiver man egentlig bare op, så det er ret smart. Og der er rigtig mange af dem her. Der er 5. Og det er altså sådan nogle her, som man tager på af. I det her nødtil, så var det jo denne her, vi skulle lave. Så det er lige den, jeg vil finde. Og det er den her. Så den sætter vi bare ned. Ja, og nu skal vi bruge en agurk. Den sætter vi ind her. Jeg ved ikke, om I kan se den. Så den noget her. Tager vi bagfor. Tic-tac der. Sådan der. Og så kører vi. Skal vi se, om det virker? Det gør det så. Sådan. Sådan en lille fin en. Og lad os bare køre videre. Nu tager jeg lige en skål, så vi lige kan få det op i en skål, når det er. Og det kan vi lige bare stille noget her. Og så kan vi lige skåle. Sådan der. Og det bliver vi egentlig bare videre. Og som sagt kommer dem her jo fra USA af. Så jeg ved ikke, om man kan få det i Danmark. I kan jo kigge på nettet. Men ja. Altså når man synes den ikke, altså jo, den fungerer. Men når man synes det ikke er så godt længere, så er det altså fordi, at den har sådan en her. Og den kan man lige skære af. Så virker den lidt bedre. Gør vi lige. Så jeg har sådan en flad side igen. Så bare på med den. Sådan der. Og så er jeg selvfølgelig lige blevet blomsterpige. Ja. Ja, så det glæder mig vildt meget til. Jamen, lad os komme videre med vores mad. Okay, så nu skal vi have denne her, som vi lige har lavet til sådan nogle strimler her. Upsi. Jeg tænker bare, at jeg putter lidt salt over dem. Bare lige drys. Jeg kan lige blande lidt her. Putter lige lidt med. Ja. Så putter jeg også lidt peber over. Bare sådan her. Lige blande rundt. Og så kan man jo også lige bruge lidt til tåen. Så det putter jeg også lige over. Og nu skal jeg lige passe på de her kerner, de ikke falder ud. Sådan der. Og
Og det var egentlig bare den her lige for sjov video, for at lige sige tak for den, og for at lige prøve den af. Okay, nu skal vi lave de her fiskefrikadeller, eller ja, fiskefrikadeller-agtigt. Og det er fiskefars med laks. Og det er noget, vi har købt i Meny. Som jeg sagde, fiskefars med laks. Der kan I bare gå op og spørge, om de har det. Og så får man sådan en her. Den åbner jeg lige. Og så har vi sådan her glas vand med en stor ske. Fordi her, der former du ikke. Der putter du lige bare op. Så jeg tænker lige, jeg vil tænde den og starte den på 3. Okay, så når vi har startet den på 3, så hælder vi lidt olie ud over. Og det var en helt almindelig olie. Bare lige ud over det hele. Sådan der. Og så tager vi egentlig bare den her ske og bare lige tage noget op på den. Lige der på den. Men man må godt prøve at se om man kan få lidt den samme form, så de får lige meget. Den kan måske få lidt mere her. Lige tage ned af. Men ellers så er det ret let. Man kan også lave sin egen fars. Det må jeg gøre en gang. Hvis I gerne vil se det, så like den her video. Og man kan godt lige gøre sådan her med fingrene. Men nu skal vi også huske at have vasket fingre. Og så kan vi lige forme det lidt her, så de ikke ser så sådan ud her. Sådan der, og nu piller jeg ikke ved panden mere, fordi at det vil gøre ret rundt, hvis jeg brændte mig. Så nu starter jeg den op på 7. Så står den på 7, og så skal de bare lige stå lidt. Okay, nu tror jeg vender nogle af dem, fordi at jeg kan se, at de er ved at blive brune. Okay, se, den her, den skulle så ikke lige vendes. Men dem, der ser cirka sådan der ud, kan godt vendes. De kan også godt få mere. De får en gang til på den anden side. Men jeg vender dem bare lige nu her. Den her, den kan nok også godt lige få lidt mere. Det kunne være, at jeg skulle vente lidt med at vende den. Jeg har nok taget fejl. Jeg tror lige, men jeg tror lige, jeg lader den stå lidt. Og de kan godt få lidt mere på denne, altså på den side, jeg lige har vendt den på. Og det tror jeg også, jeg gør til sidst. Og de er stadig på 7, hvis I nu er 20. Den der skal de se ud. De får lidt mere på den anden side, men det er ikke meget, de får på den anden side. Og nu synes jeg, det går meget stærkt, så nu skal jeg lige ned på dem. Jeg synes, de ser gode ud. Og husk, man kan altid lige, når de har sådan en lille flap ud, som der ligger herover. Der. Så kan man altid lige vente på, at det bliver færdigt, og lige tage et lille spas på. Okay, lad os se. Det ser da godt ud. Jeg slår lige ned på 1. Og tager en til dig. Og så tager jeg dem af. Så er de af, og nu skal vi lave nogle nye. Okay, så her har vi det på tallerkenen. Det jeg skal spise. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med. Husk like, abonner, og så ses vi i min næste video.